Hej, jeg hedder Rasmus Vale. Jeg er lærer på Vordingborg Musikskole, og her fra starten af september kommer jeg til at starte et nyt tilbud op på Islinge Skole. Det hedder Musik og Bevægelse og er for 0. og 1. klasses elever. Undervisningen kommer til at ligge om mandagen i SFO-tiden, starten kl. 13.10. Til Musik og Bevægelse skal vi synge sange, vi skal lege musikleje, vi skal spille på forskellige instrumenter, som f.eks. xylofoner og boomwhackers og ting, der kan rasle og keyboard og en lille smule trommer. Og vi skal have et dejligt fællesskab omkring det at spille musik. I løbet af året kommer der til at være en cirka 3 koncerter, hvor at familie og venner kan komme og høre, hvad det er, vi har arbejdet med. Vi skal have det sjovt. Vi skal have det sjovt med musik, og vi skal være sociale omkring at spille musik. Så hvis du tænker, at du på et tidspunkt gerne vil spille på et instrument, så er Musik og Bevægelse et rigtig godt sted at starte, fordi du kommer til at få en introduktion til sådan nogle af de musikalske grundbegreber. Men Musik og Bevægelse er altså også et sted, man sagtens bare kan tage hen, hvis man gerne vil have det sjovt med sine venner omkring det at spille musik. Så vi har stadig et par pladser tilbage, og jeg håber, vi får fyldt op, så vi kan starte. Så spred budskabet, og jeg håber, at vi ses lige om lidt. Hej hej!